おー、頑張れ。Hej alle sammen, velkommen til vloggen. I dag har jeg lidt forskellige ting til jer. Jeg har tænkt mig at teste det her nye Insta360. Videoen er i samarbejde med dem og kamerahuset, der har sendt mig det her kamera. Tusind tak for det. Jeg tænker mig at tage en tur på mit One Wheel og prøve at teste på det. Senere kommer jeg også til at spise dødens pølse. Det bliver sammen med Footy lidt senere. Der er rigtig mange af jer, der har skrevet ned i kommentarfeltet, at jeg skulle prøve den her, så det bliver rigtig sjovt. Jeg ved ikke, hvordan lyden er i sådan lidt her, så jeg laver også lige en lydtest. Det går meget rart, hvis man også kunne bruge det her kamera som et lidt vlogging-kamera, når der lige er sådan nogle situationer som det her. Så jeg kom tilbage til kontoret og har siddet og kigget lidt optagelserne igennem. Det er altså virkelig, virkelig spændende kamera og super nemt at arbejde med. Jeg er også overrasket over, hvor intuitivt det er. Man kan se, at man kan simpelthen bare drag sin optagelse rundt her i 360, og så kan man sætte nogle keyframes, hvor man gerne vil have de enkle optagelser. Så ja, det fungerer super, super godt, også med Final Cut, som jeg bruger, men også til Premiere Pro kan man også sagtens bruge det. Jeg har også fået sådan en selfie-stik med her, den er 1,2 meter, og den bliver fjernet automatisk i optagelser, så man ikke kan se den. Det er virkelig, virkelig smart. Jeg har også fået en på 3 meter, så kan man lave nogle dronelignende skud og sådan noget. Det tænker jeg også, at jeg skal arbejde med i vloggen på et tidspunkt. Der følger også software med til kameraet, der hedder Insta360 Studio, så i princippet behøver man slet ikke noget redigeringsprogram. Det får man gratis med til kameraet. Tusind tak til Insta360, der har sendt mig det her kamera. Det er jeg super, super glad for. Det kommer helt sikkert til at bruge en masse i vloggen. Jeg tænker jo umiddelbart, Footy, så er det jo en fordel. Altså, vi har jo sådan lidt død nede i vores mave i forvejen, jo. Sådan to drenge som os, der bare lever af fryspizza og sådan noget. Er det ikke en fordel, tror du? Jeg tror, jeg er sådan noget to drenge derovre for det der, men... Jamen, vi må se. Ja. Den er jo fra Vordingborg nede ved Sydsjælland, jo. Nå, ja. Det er falsk. Ja. Nå. Jeg har taget stegepanden med. Vi har ikke noget på kontoret. Nej. Nej, hvad? Skal der lige smage sådan lidt videre? Nej, jeg skal satan ned, ikke have noget af den der dødens Hansen, mand. Den er klar. Din hund er klar. Ja. Inden han tager en bid af den der, kan vi så ikke lige op vores hundeforsikring? Jeg tror ikke, der er meget hund tilbage, hvis han napper sådan. Det går, at vi skal sikre os at lukke døren. Skal vi lige have gang i den her pande? Ja. Altså, skulle det have været rigtig godt, så skulle vi have lavet det på grillen, ikke? Og det har nok været lidt mere sådan lækkert grillet dødens pølse 3.0. Vi klarer den med en ordentlig klat smør, så. Jo, faktisk pølsemaden, det er jo vores helt store hit i øjeblikket. Når vi kører frokost, så laver vi rugbrød, en god pølse, og så ketchup og ristet løg ovenpå. Sådan en god ristet hotdog der, bare på rugbrødet. Det er bare særlig godt. Hva? Jeg sidder lige og ryster lidt. Puha. Nå, venner. Så er det tid. Dødens pølse, til det store øjeblik. Jeg ved ikke, om de er blevet stegt godt nok. De ser rimelig stegt ud, ikke? Så kan det være, at vi lige får sådan en god gang racer med oveni, hvis de er stadig ro indeni. Men er det mig, der ligger ud, ikke? Er det ikke sådan? Skal vi tage den samtidig? Skal vi tage den samtidig? Ja, det er en god idé. Vil du have et bestik her? Ja. Jeg tager altså bare en lille nipper. En lille nipper, og så har jeg jo altså lige drengeovn. Ordentligt klat ketchup, og så lige det ristede løg. Jeg tænker, at det lige kan tage toppen, hvis det er. Vil du tage den her? Så kan du få den derover. Ja, det kan vi også. Det kan vi. Og Asling, du siger bare til bag kameraet, hvis du gerne vil have en lille bid også. Det skal ikke komme an på det. Ej, det er sikkert heller ikke. Pulser, hvis det er. Det er sikkert heller ikke sådan noget, man må få rigtigt på fingrene. Nå. Jeg tager en lille. Og den her, jeg tjekker lige. Okay, nej, vi vender den lige om. Sådan.
Jeg kan i hvert fald se, der er chili-stykker i her. Ja, og til folk, der, det fik jeg vist ikke sagt, det er Carolina Reaper der i. Så det har i hvert fald været verdens stærkeste chili. Der er vist, der kommer en, der har overgået den. Du kan da godt tage en lidt større bid, Moani. Ja. Skal vi have ketchup på? Ja, det skal vi. Så kan det være, at det bliver lidt mildere. Og så er det ristet løg også? Og jeg kører uden ristet løg. Uden ristet løg. Åh, det er nyt. Ej, okay, er vi klar? Skål derude. Velkommen til vloggen. It was at this moment he knew. That Danton knew. Husk at tygge godt. Det er bedre at få styrken i munden end nede i maven, som chili klar, bare at sige. Det er god smag, faktisk. Hold nu din kæft. Den var god. Så, nu kommer den. Skal vi her? Kan vi få den appel, der er den inde i her? Jeg ved sgu ikke, jeg har ikke tykket den ordentligt, faktisk. Okay, nu kommer den. Puha. Nå, så det skal nok gå. Nå, er den stærk for dig nu? Kan du mærke den i ørerne, hva'? Ja, der er sindssygt en hisse her, mand. Den er rigtig blad med, den her. Så, nu er der. Op, du støtter meget. Helt almindelig tirsdag på kontoret her. Altså, hvis den bliver værre end det her, så er det ikke så godt. Men det er det, så det kan man godt overleve. Jeg bliver sådan lidt snottet nu. Jeg kunne næsten lave en ny formel. Hvor vi bare lyder. Hvordan kan man... Har du smidt alt det der? Ja, den der, den brækker af. Det var fordi, jeg skulle se, om det var gennemstik. Nå, det er den, så du er halvvejs, så? Ja, en tredjedel. Den er altså ikke god skat, den er, ikke? Okay. Der skulle efter sigende også komme en 4,0, har jeg hørt. Jeg ved ikke, hvordan den skulle overgå, den her, men... Og der er lavet en 1,0, 2,0 og 3,0. Det er sådan, efter sigende, den stærkeste lige nu. Jeg synes faktisk, det er okay, det her. Ja. Ikke sådan en, man lige tager med middagsbord, men... Og sådan. De er ret skrappe i Vordingborg, må man sige. Det er lidt sydskjælder. Måske hvis hjælper, hvis man får lidt det ristede løg til. Nå, måske. Men altså, den topper i 10 minutter, så begynder den sådan at aftage. Hvor du lærer så, når det savler der. Jamen, det er ligesom om min, når jeg får tid. Nu kommer den! Ej, men skal du være med at snakke, så kommer der luft ind. Det skal ikke smage, Ashley. Nej, jeg havde også simpelthen ikke. Nødt med vand. Ikke når du reagerer sådan der, Ronny, så ved man godt. Så er den der. Så skal man holde sig væk. Først begynder at få tårer i øjnene. Jeg skal ikke spise. Ej, jeg kan ikke spise et eller andet der. Det kan man ikke. Men skal vi prøve at give den sådan smag? Kan vi give den en karakter på smagen måske? Minder lidt om en god frankfurter. Ja, ikke? God fedtet, når vi også skal stikke den i god smør, ikke? Så men smagsmæssigt, der vil jeg nok give den sådan 4 ud af 5. Hvis jeg sådan... Men ja, det kan vi ikke anbefale derhjemme, det her. Jeg får en rotten mave, jeg gør. Det kan jeg allerede mærke nu. Jeg kom lige til, men jeg synes, jeg prøver at tykke hurtigt. Men jeg tror simpelthen... Fik du slugt den lidt for hurtigt? Ja, det tror jeg. Jeg har inhaleret den simpelthen. Skal vi have en peppe til? Skal vi fandme ikke. Måske lidt mælk. Og tak fordi I lige opfordrer mig til at prøve at smage den her pølse her. Der er virkelig mange af jer, der har skrevet det i kommentarfeltet. Den skulle jeg altså bare prøve. Jeg synes det er fedt, at der er... er nogen i Danmark, som har lavet som regel. Det er jo altid udlandet, ja, så det er fedt, der er noget dansk endnu. Ja, helt sikkert. Shoutout til... Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Sankenberg, tror jeg det var. Ja. Skål fuld. Jeg drikker det der. Jeg vil runde vloggen af. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I synes, det var en sjov video. Jeg vender tilbage med vloggen om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej.